jeg så ikke lige nu. Vi kan godt pære det lidt. Jeg vil gerne sige velkommen til jer alle sammen. Det er simpelthen dejligt at se så mange trods alt. Vi har desværre fået 7 afbud, og det værste er, at det er på grund af sygdom. Det er kedeligt, men det kan ikke være anderledes desværre. Men godt I er kommet så, I andre. Og hvor meget mere jeg skulle sige, Ulla? Det er rigtigt, ja. Så skulle jeg også sige, for først så vil jeg sige tak til Thea for 2 kransekager, hun kom med. Så flot. Og så vil jeg sige tak til Jytte. Hun har lavet de små vindruer. Hun har frosset dem og så videre. Jeg får et glas. Og hvad mere var det? Ja, jeg vil sige tak til Sofie, fordi hun har lavet bordkortene. Og tak til Maria, fordi hun har dekoreret sangene. Og Lise har lavet tekst. Nej, hun har ikke lavet tekst. Hun har bare sørget for, at sangen kom med. Og var det mere? Nej. Og så... Hvad? Du skal sige højt, så kan jeg ikke høre. Og vi har sådan et hæfte her. Og der er altså nogle reduktioner, eller hedder det ikke reduktioner? Jo, som Jørgen har fundet ud af. Han er mere skarpsynet end jeg er. Jørgen, det er Jørgen Overgaard, der spiller. Og så er det i de bedste hænder. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Så velkommen også til dig, Jørgen. I det her hæfte, I har, der mangler der den første linje i velkomstsangen. Og velkomstsangen, det er altså godt nok den, der er efter desserten. Hvis I kan finde den, der er efter desserten, den hedder vel